Antikken til middelalderen. Brud og kontinuitet. Efter sammenbruddet af Rom i slutningen af antikken begyndte det, vi i dag kender som middelalderen. Efter flere år med uro på kejserstillingen med mange skiftende kejsere, oprør i befolkningen og invasioner, faldt Romerriget til sidst sammen. Sammen med Romerrigets fald skete der en del ændringer rundt omkring i Europa. Hvor der før havde været en kejser, der styrede det hele, kom der nu overhoved for hver af de små områder eller lande, som bestemte. Paven blev et religiøst overhoved, som i sidste ende havde den største magt, men i modsætning til antikken havde de små områder fået meget større indflydelse. Det var en ret stor forandring i forhold til, hvad man havde været vant til. En anden af de ting, man havde lagt fra sig i forhold til middelalderen, var traditionen med at bygge store imponerende bygningsværker, som for eksempel Colosseum. Nu er man derimod begyndt at bygge kirker over det meste af Europa, og det gør man af følge af kristendommen, som var kommet sammen med kristendommen er også en af de største ting med mest indflydelse, vi har taget med os fra middelalderen. En anden vigtig ting, vi har taget med os, er sproget latin. Selvom det ikke længere er et særligt benyttet sprog, er det stadigvæk grundstenen i de fleste moderne sprog. Europakortet for middelalderen er fra ca. år 1100. Kortet viser, at den centrale og store magt er det romerske rige, som er Tyskland og Frankrig. Den tyske romerske riges herrer mener, at det er dem, der har den centrale magt inden for det romerske rige, samtidig med, at Byzantinske kejserrige, også kendt som det østromerske rige, altså det græske kejserdømme, mener, at det er dem, som har magten. De har en konflikt, fordi begge lande vil have magten over Romerriget. Hvis man kigger på Europakortet i middelalderen, så kan man se midt på kortet, altså det grønne store område, at det er det, som i dag er Tyskland, var arvtagerne fra det gamle Rom. Det vil sige, at på det tidspunkt var der ikke noget, der hed Tyskland, men i stedet kaldte man Centraleuropa for det tyske romerske rige, fordi det var arvtagerne fra Romerriget. I dette tyske romerske rige boede der folkeslag, som havde ens sprog og boede under samme kejser. Der er små fyrstedømmer, som er de små riger, der ligger ved Portugal, Katalonien, England, Skotland osv. England, Danmark og Skotland var kongeriger på det tidspunkt. Efter Romerrigets fald og byernes tilbagegang flyttede herremændene fra byerne ud til deres gods, fordi det handelscentrum, der havde været i byerne, var forsvundet med Romerriget. Godserne blev selvdrivende i stedet for at indkøbe varer og specialisere sig i at lave en vare. Mange af jordene omkring godset blev derefter udstykket til mindre gårdbrug til fæstebønderne, som til gengæld for brug for jorden og for beskyttelse betalte skat i form af naturalier til godset. Fæstebønderne var stavnsbundne og var underlagt herremanden. Herremanden var således dommer, jury og bøddel. Feudalsystemet. En del af feudalsystemet var fæstesystemet. En anden del var lensherrer og vasaller. Et vasalforhold var et personligt troskabsforhold mellem herren og hans vasal. Dette blev knyttet sammen med lenssystemet, hvor kongen bortlændede dele af sit krongods til sin kronvasal. Han blev dermed også landsmand, mens kongen var lensherre. Kronvasalen kunne så igen bortforlænde dele af jorden til sine vasaler og landsmænd. Disse var så undervasaler. Landsmanden fik brugsret til jorden, men skulle til gengæld yde kongen krigstjeneste bestemt antal dage om året. Han skulle også yde hoftjeneste og huse kongen, når de var på rejse. Kronvasalen fik ikke kun brugsret over jorden, men havde også den kongelige myndighed over det bortforlændede krongods. De største af de kronvasaler havde hele fyrstedømmer og udøvede hele den kongelige myndighed, militært opbud, skatteopkrævning, retshåndhævelse osv. Disse kronvasaler havde titler som hertug eller greve. Til at begynde med var bortforlændingen personlig, blev praksis, at kongen efter en kronvasals død
overdrog hans løn til kronvasalens søn. Lændene var da blevet arvelige. Hele landet kunne dengang tages i lænd, hvilket blandt andet Harald Blåtand gjorde til den tyske konge. Så øverst var kongen, kronvasalerne, undervasalerne, som stillede med rytteri til deres lensherres rådighed, vasaler. Undervasalerne havde frie krigere som deres vasaler, fæstebønder i forskellige grader af ufrihed. De germanske folkevandringer i 300- og 400-tallet udgjorde, at det romerske rige for alvor gik i opløsning. Der fulgte en masse kaos med for folkevandringerne, og det førte til, at der dukkede et nyt Europa op. Germanerne udgjorde kun en lille procentdel af befolkningen, men efter nogle år blev de integreret med den lokale romaniserede befolkning. Disse germanske folkeslag gik over til kristendommen. Her overtog de det latinske skriftsprog, som ganske få mennesker, der havde tilknytning til kirken, beherskede. Det oprettede germanske kongedømme byggede dog under imod Frankerriget, som voksede så stort i løbet af 600-700-tallet. De andre stammer blev tvunget til at tro på kristendommen. Underkastelse under kirken var her ensbetydende med loyalitet over for den franske konge. I middelalderen var kirken i det hele taget alt dominerende, og kirken var uundværlig for de middelalderlige konger, da den udgjorde en fast organisation, som nåede ud til alle fyrstedømmerne. De kristne fyrstedømmer var opdelt i sogne med sognepræster, der var underordnet bisperne, og de var underordnet ærkebisperne. Efter den franske magtfulde kong Karl den Stores død, fik hver af hans sønner tildelt hver deres land, og her førte de også kristendommen videre. I 900-tallet lod Harald Blåtand sig døbe, og dermed gjorde han alle danskerne kristne. Danmark var nu blevet en del af det kristne Vesteuropa. I den tidlige middelalder var landskirken underlagt kongerne. Den romerske pave Rom ville have magten over alle kristne kirker. Lige fra oldtiden havde han haft en særlig position frem for andre bisper, og efterhånden fik han sin ledende stilling i den romersk-katolske kirke. I det middelalderlige Vesteuropa skulle de enkelte præster få deres myndighed fra paven. Uden for kirken var der ingen frelse, det vil sige ingen dåb, nadver eller skriftmål, så derfor havde paven en meget stor magt. Hvis man blev udstødt af paven fra kirken, blev man udelukket af den nådemidler, og ifølge kirken var man derfor redningsløs fortabt. Paven kunne dengang forbyde et fyrstedømme, altså en distrikt, i at holde gudstjeneste og kirkelige handlinger. Det var et slags våben, han kunne bruge imod områdets fyrster. Pavens magt omfattede kun kirkerne i Vesteuropa, da kirkerne i Østeuropa havde udviklet sig anderledes. Biskoppen i den ortodokse kirke i Østeuropa brød sig ikke om paven i Vesteuropa og hans første rang. Karl den Store blev udnævnt til kejser i år 800 af den vesteuropæiske pave. For kejseren betød det, at kejserembedet blev fremstillet som helligt med en autoritet, der kom fra Gud. Pave og kejser var derefter i den middelalderlige tid de to overhoveder inden for den kristne verden. I det kristne middelaldersamfund eksisterede religionsfrihed ikke. Hvis man veg væk fra troen, blev man beskyldt for kætteri. Der blev oprettet en særlig institution, der kunne opspore og udrydde kætteri. Straffen var ofte, som man blev brændt på bålet. Økonomi. I middelalderen var det sjældent, at man betalte ydelser og afgifter i penge. Man betalte derimod i ting, som for eksempel korn, smør eller andet.
På samme måde så blev undersåtter ikke belønnet af deres herre med penge. De fik tildelt forskellige privilegier i form af f.eks. retten til at fiske et bestemt sted eller udnytte forskellige skovområder. I byen var det dog anderledes for befolkningen. Her, de havde ligesom en lensherre, som var en fyrste for byen, og det var det personlige forhold mellem ham og borgerne, der bestemte, om de skulle betale eller ej. Hvis man altså havde en aftale med lensherren om, at man skulle betale en vis mængde skat, så skulle man det, ellers så stod man uden for det her system, og så skulle man altså ikke betale penge i skat.